Hej, velkommen til. Jeg skal lave min blog i Løkken 2, og det er jo min bloggerserie. Og jeg synes bare, at den her serie er rigtig sjov. Dog, den første video i den har været ret kedelig, fordi jeg faktisk selv var mega kedelig at filme. Min bloggerhistorie er slet hurt. Og det var der ret mange af jer, der synes, det var lidt langtrukken og lidt kedelig og sådan. Og så står det rigtig godt, fordi jeg ser selv i hovedet, jeg ved, hvorfor jeg lidt op, men for at få en start på den her serie, som jeg til mig leve. I dag, så er det nok det mest spændende afsnit, kan man jo kalde det. Og jeg har endnu ikke lige planlagt, hvad det er de sidste fire afsnit, vi skal gå ud på. Men jeg meget gerne stadig komme idéer til. Jeg har lige kigget igennem, hvad det var for nogle af I har sagt. Og så skal jeg sådan se, hvad det er, vi gør. Men i dag skal vi jo så lave sådan. Laver du en blog, hedder logo og et indlæg. For den her video bliver alle for langt som sidste gang, så kommer det lige til at begrænse ned til fire ting. Og så hver næste gang, så viser jeg nogle andre ting. Men det kan jo være, at jeg lige viser det. Så derfor vil jeg også primært komme til at sidde med min MacBook igennem hele videoen. Og så vil I kunne se skærmen, imens at jeg sidder og snakker. Det starter vi med, det første vi starter med, det er at gå ind på Safari. Eller nu viser jeg jo det her på Mac, så nu skal jeg bare lige være ops på det. Jeg tager det vel på Google Chrome eller sådan et eller andet. Igen på jer, der har Windows. Yes. Så kommer vi herind. Og så kan vi se, at jeg har de her blogs lige nu. Og ikke til at vise det på min normale blog, kommer til at vise det på en ny blog, for jeg skal selvfølgelig vise jer, hvordan man laver en blog. Og jeg havde faktisk filmet den her video én gang, så derfor ligger der sådan en The Coconut Girl, så som jeg håber lidt, at jeg lige kan slette. Godt. Det du gør for at få en blog, du trykker ny blog herover. Nu skal vi bare finde på en titel, og det kan være så svært. Nu har jeg lige fundet på, at der er The Coconut Girl. Jeg ved godt, det var lidt underligt. Jeg er så for, der er noget inde på min shop, der hedder The Coconut Girl, den der hedder. Det er fordi, jeg har en blog, der hedder. Det var ting egentlig. Det tror jeg, det ikke kan lade. I'm Bue Pony. Det smarteste ville være at vælge skabelonen simpel, fordi så skal vi ændre rigtig meget i det. Men du kan også vælge den, der hedder Fantastisk AS. Det viser jeg nogle mere om i en anden video, tror jeg, bliver med de her skabeloner, hvad man kan gøre med dem. Men vi skal lige vise, at vi tager bare simpel den her gang, fordi det er ret svært. Den plejer jeg altid til, at jeg skal op og look. Så den tager vi selvfølgelig. Godt, I kan se mig lige næste, så dum ud. Nå. Regnbue Pony. Så kan I se, hvis der skriver indlæg eller look. Godt. Look. Look, tak. Det vi så vil nu. Nu har jeg basically vist jer, hvad man laver blog. Fordi det er 2-30 sekunder. Det kommer bare lidt til at tage lidt ekstra tid, når man skal finde på en adresse. Og et navn, eller navn, så er så lang tid. Nu skal jeg vise, hvordan man laver en header. Og hvis nogen af jer skulle være mega meget i tvivl, hvad en header er, lad mig lige vise det. Ja, min gamle, hvad hedder det? Domæne. Hvilket jeg også lige kommer ind på i en anden video. Ja, det kommer jeg lige på. For der er så mange spørgsmål, hvordan hedder du egentlig? Hvordan har du fået det til at stå på din arv? Jeg har ikke noget blogspot. Og det er fordi, jeg har købt dem, men det skal jeg nok lige, hvad man gør på et andet tidspunkt. Yes. Så. Nu er vi sat ind på min blog, og det der kaldes en header, det er det her hovedbillede, I nok godt kan fornemme, at min mus den kører rundt over lige nu. Jeg skal lige vise det her ind, Anders. Jeg har også lavet nogle andre header, så dem skal jeg da kunne vise jer. Det er faktisk også en header, det her, der er sådan en lille shop. Det er bare billede. Som så er jeg blevet mindre, og ja, det er egentlig en header. Det hele er egentlig headers, når det er det, ja. Men det er en header, og den lavede jeg lige til før. Det er en header, og det er en header. Jeg har lavet den i header. Nej, vi går ind under i noget, der hedder pic.com. Jeg linker lige alle de her fotosider nede i beskrivelsesboksen, fordi det er lidt nemmere for jer. Nu går det ind i edit, eller i redigere, som det lyder så flot. Ja, jeg har mange ting her liggende, fordi at, ja, jeg skulle lave. Jeg har lavet en shop på min blog, så nu jeg skulle lige have interesse. Hvis du nu ikke magter at lave en header selv, hvis du kommer i gang med din blog, eller hvis du ikke magter at lave en kanalgrafik selv, eller hvis du ikke magter at lave, ja, det ved jeg ikke. Alt sådan noget, det laver jeg helt gratis, indtil videre i hvert fald, til jer. Så du skal bare kunne skrive under noget shop, og så kan du sådan se, hvordan du gør det, du gerne vil have. Ja, okay. It doesn't work. Hvad er det, du skulle finde? Nå, jeg skal tænke mig om her. Vi skal ind, og så plejer jeg altid lige at vælge et hvidt billede. Jeg har bare fundet et eller andet på Google, for der er jo desværre ikke penge på en
Men så hvis du har Windows, så kan du lave et bare et normalt billede ind i Paint, og så bare gemme det uden noget. Og jeg har en crazy damn knold. I don't know why did happen. Nå. Okay. Nu kommer det lidt vigtige. Det er, at vi skal finde ud af, at det egentlig er ret smart, så det viser det først. Ja. Vores blog, den er lidt grim lige nu. Vil vi lige se den? Ja, det tror jeg godt vil. Se, så ser den sådan her ud. Den er ikke smuk. Nej, det kan vi godt blive enige, hva'? Den er ikke særlig fascinerende at kigge på, men det kommer jeg altså lige lidt ekstra ind på i et andet. Jeg tror, det bliver 30 afsnit, hvor jeg laver noget mere, sådan gør du og sådan noget. Ja, men det kommer jeg i hvert fald lige ind på der. Hvordan man lige får den til at se flot ud og sådan noget. Men i dag så er det headers, logo, indlæg, og sådan sletter du den igen, hvis du nu bliver mega i tvivl om. Du gider have den. Nå, vi skal ind i skabelon. Så trykker vi. Jeg vil anbefale jer at slå det her mobilhaløjse fra, fordi det er det mest nederen at læse fra. Mener jeg virkelig. Så du trykker på alle mulige links på, læs mere. Nej. Okay, lige nu er vores blog ret kedelig, kan vi godt se, ikke også? Men vi skal nå at justere bredder. Lige nu er det 960. Jeg vil meget gerne have min, den skal være 1100. Og så er det faktisk bedst lige, at trykke, hvad for det er, man kunne tænke sig først, og så lave det andet der bagefter. Men det kommer vi lige til lige og lidt. Så kommer vi bare tilbage til blogger, for nu skal vi ikke lave mere ved det. Vi skal bare lige have bredde. Vores header skal jo så... Så skal du selv bestemme, om du vil have en header, der fylder hele blokken, eller du skal fylde midten, eller den, hvis du havde lavet, hvor der er en spalte, og en lang side ned, eller hvor indlæggene står, det som jeg har, så skulle du selvfølgelig bare have headeren enten hele over blokken, eller så skulle du have headeren, så den sådan bare var henover. Der var ingen indlæggende var, men det er sådan lidt, det er lidt op til hende selv. Okay. Vi starter bare med at sætte den til 1100, fordi at jeg er ikke 130% sikker på, om det passer. Så nu kan vi se, at vi har vores 1100 board ting her, eller board, what the heck. Så trykker jeg på crop, fordi at vores header, det er meget vigtigt det her. Jeg sætter må simpelthen ikke være for lang eller for bred, og jeres bredde, den skal være perfekt. Jeres højde, det lyder. Højden må simpelthen ikke være for lang eller for lang. Højden må ikke være for høj og for lang, fordi så bliver din header sådan noget, der fylder det halve af din blog, og det er jo ikke det, vi er inde på, vel? Bare lige se Rainbow Pony. Rainbow Pony er nok den blog, jeg mest kommer til at lave ting på. Så ved I, det er det. Se, nu tager vi bare til 250. Ja. Det er da det. Nu tager vi til 250. 1100 gange 260. Det er meget en god idé. Det er meget god idé lige at sådan have et okay fast tal. Så det er sådan et eller andet 233. Så det er noget crazy. Okay, nu går vi så ind under. Vent lidt. Jeg har ikke lavet den her i den her. Den gamle, eller den jeg har nu, den header. Nu viser jeg, hvordan jeg laver headers herinde i hvert fald. Jeg har to måder at lave headers på. Yes. Det her, det var min gamle måde. Yanda Style Scrap. Den ser mega flot ud. Det er den, jeg har brugt til en lille shop, hvis nu skulle være i tvivl. Så den kalder vi bare, Regnbue. Det smarte ved, hvad hedder det nu? Pig Monkey her. Har det et mærkeligt navn, men det har det, så kan du markere det ord, du nu har lyst, og så kan den bare sådan lige gøre det hele. Så det helt, altså nu smart vil være, hvis du lige lader den gå helt ud, den her boks, du har skrevet ind i, helt ud til siderne, fordi så passer det sådan. Så trykker vi på central, eller hvad det hedder. Sådan. Hvis vi nu gerne vil have den her regnbue her, den skal være en mega sej farve, så nu vil vi gerne have den pink. Det her, det vil vi gerne have pink, og vi vil gerne have den her gul. Det er det, jeg mener med, at vi kan gøre det. Og orange, det er også regnbue. Der. Og så har vi sådan en regnbue i flere forskellige farver. Så har vi regnbue, og så pony. Det er så mega sejt ud. Og så har vi egentlig bare en header, hvis du nu har lyst til, at det skal være sådan. Yes. Nu kommer den vigtige del af det. Det er vigtigt her. Ja. Jeg er ikke vigtig, men det er en vigtig pointe her, som I måske meget gerne vil lytte efter, hvis ikke I vil have gode billeder. Nu kommer vi til en vigtig del. Vil du ikke have gode billeder, så skal du kigge med nu. Vi starter med at gå herover i pilen. JPG, jeg aner ikke, hvad de tre bukser står for helt præcist. Men jeg ved bare, at det gør dine billeder gode. Der kan du også vælge kvalitet, men det er mere, hvis du tager nogle rigtige billeder, der ikke sådan er hvide, hvor det bare er hvide baggrundagtigt. Som den her.
PNG, det ved jeg til gengæld, at det bliver sådan noget gennemsigtigt, du ved. Så derfor skal du selvfølgelig vælge den. Se, nu er vi på et skævt tal alligevel, men det er fordi, jeg har lige cropped den. Nå, det var sjovt. Nå, okay. Så går vi ind på vores blog igen, så går vi ned i layout, eller under menuen, som jeg har kaldt den på min bloggerskole. Okay, forestil dig, hvad ind. Så skal vi ind under, kan I se, der står regnbue på en, så jeg skulle lige så sige hashtag. Jeg mener, parentes, start, hoved, og så parentes, slut. Det er det, der står. Så trykker vi på rediger. Lige nu, så står der egentlig bare regnbue på en, og det ser mega dumt ud, ikke også? Det må vi ikke egentlig lige trykke i stedet for titel og beskrivelse, fordi det magter vi egentlig ikke lige, at der skal stå. Og så går vi ned og finder dem eller hvad. Hvis vi da kan det, det kan vi godt. Den er her. Så er det spændende at se, om det passer. Hvis det ikke passer, så har vi et mega problem, eller så skal vi bare lade dem. Så mega problem, men det er jo egentlig ikke. Og jeg har en fornemmelse, at den ikke passer. Det gjorde den samme. Og det er det. Eller, you did it. Ja, så nu kan vi se vores regnbue ponyen header, den er ude. Okay, det var header, så skal vi have lavet et logo, som jeg jo sagde. Og det bliver også bare på min måde, den jeg laver logos, I får lov til at se. Og jeg bruger primært bare den hvide baggrund igen. Hvor er den anden? Den er her, den er lige gemt lidt væk. Godt. Og så skal vi herinde under PicMonkey igen, vi har bare lavet noget det hvide. Her er under crop igen, så er det sådan, at du kan trykke square. Det vil du meget gerne gøre, fordi dit logo, det skal simpelthen være kvadratisk. Jeg plejer at sætte mine logoer til 400, så vi kan ramme 400 er ret sejt, men det kan vi ikke. Det kan vi. Så sætter vi bare 400 herovre, fordi så passer det. Så har vi et 400 billede, og lige nu er det 100% inde. Nu kan du så vælge, ligesom jeg har skrevet, klistermærker. Og klistermærker er virkelig det mest nice, eller overlay, som det hedder herinde, men jeg ved ikke, hvad jeg skal ellers kalde det på dansk, så det skal sådan forstås på jeres sprog, okay? Okay, egentlig burde jeg lige gå igennem de her funktioner. Det her, det er egentlig basale værktøjer, og det her, det er, hvis du vil have nogle filter på dine billeder, det er mest til, hvis du har taget et billede med kamera, sådan, ja, og så vil du gerne putte noget filter over. Du kan også putte bokeh på, hvilket er sollys. Og du kan tegne, yes, hvis du godt kunne tænke dig et lille fint motiv. Sådan, yay, nej. Fordi det vil vi ikke, vel? Vi skal have fundet noget, som jeg lige har besluttet, fordi vores testerblog, den skal ende med at blive totalt gennemført til sidste afsnit. Det kunne ikke sige. Det smarteste vil selvfølgelig være, hvis der er, den er sådan, ligesom den her. Men problemet er, at vi skal have en skov regnbue. Det logo, jeg lige har lige tænkt at lave. Så søger vi lige på engelsk, fordi Clipart laver også engelsk, så du er det ikke rigtig et sygt dansk og et engelsk ord. Rainbow Clipart. Okay, så kommer nogle flere. den er også ret sød, men... Og hvis det bare går helt galt for dig, at du selv kan finde... en, som ligesom er gennemsigtig baggrund, så sætter du det her PNG bagved, for så får du alle de her billeder. Der har en gennemsigtig baggrund, så kan I se, der kommer også en masse tern her. Det vil sige, at den er sådan gennemsigtig. Okay, men nu skal vi så til den sjove part, hvor jeg laver selve logoet. Yay! Okay, your own. Og så har vi en regnbue. Oh yeah. Nej, det passer ikke. Okay, nu passer vores regnbue ting egentlig okay. Så fordi at vores blog hedder Regnbue Pony, så kan vi så godt bare have RP. Det er sygt dumt ud, men ved I hvad? We don't care. We love it. Så kan vi så gøre det sådan her, og vi sætter bare lige de her tekster her ud, indtil vi skal bruge. Og nej, de forsvinder ikke, hvis jeg skulle tvivl. Så prøver vi bare lige at lave sådan en dejlig. Tænk jer, hvis vi nu gerne vil have, at den skal være like, en pastelfarve, det bliver ret sejt til det her, til den her regnbue ting.
for det lilla i min regnbue. Fordi det bliver den her ting her. Den bliver lilla. Og så fader vi den, fordi det er sådan, det ser meget pænere ud, hvis den ikke er helt solid color. Så har vi vores pige. Det vigtige nu, det er egentlig bare, at du skal bring to front. Det var ikke det, vi ville bring to front. Det var det her tekster her. Nej, det kan være ulempen ved at bruge det her program. Det kan virkelig være. Se, så er vores R, det er blevet sådan lidt større. Jeg skal se, om jeg kan få fat i det her pigment, det tænker jeg faktisk ikke kan. Fordi at jeg ved ikke rigtigt. Så da. Nu starter vi bare den her stilling her. Det er godt over logo, I think. Ja, det ser vi bare. Så er vi ikke, det ser vi ud. Det ser meget smukt ud. Regnbue logo, skal vi faktisk have det? Det tænker jeg. Ej, det er jo lidt ækkert, jeg kan kigge med computeren. Og den kan man jo også sætte til JPG, men vi arbejder gerne med hvide billeder, så vil jeg altså anbefale at sætte den til PNG. Dokumenter. Oh my god, der er en natsvamp, der gør ind til mig. Creepy. Det samme, så går vi nu under layout, og så prøver vi det, om det her logo, det passer. Hvis det gør det, så må vi lave det om. Der står også ved jeres, at når du laver det, så står der, når du vil ændre det, så står der også, at du hvad hedder det nu? Vælg en favoritkonfil, jeg ved ikke, hvad det betyder. Brug vandet til et kvadratisk billede, der er mindre end 100 kubik vej, tror jeg, det hedder. Det har vi så valgt at gøre, så nu skal vi bare gem og gem. Og så har vi vores logo, dog kan man så ikke så godt se det her RP. Hvis man kigger meget nøje, kan man godt, men ja, man kan se regnbuen, det er vigtigt. Godt. Den næste ting, jeg skal vise jer, det var, hvordan man lavede en link direkte nu, der forklarer jer, for man tror, at det var den. Det har jeg også forklaret i den link der, eller min bloggerspurt, som jeg har snakket om i første afsnit. Og den vil igen være linket ned i beskrivelsesboksen. Den ligger faktisk, hvad er det nu? Eller nederst faktisk, under links, eller så ligger nogen ofte stille spørgsmål, det er ikke lustigt. Men så laver du den link. Sådan. Nu er vi snart færdige. Nu vælger man en titel. Hej, vi er snart færdige. Okay, de har et meget uren af min læg, sådan skriver jeg slet ikke. Det kan jo nok. Hvis dem, der læser min blog, ikke også. Jeg lægger sådan en hemmelig lille besked i beskrivelsesboksen, der skal til jer, der har set og læst min blog, der skal skrive det i en kommentar. Okay, hej, vi er snart færdige og super godt gået. Sådan her skriver jeg jo aldrig på min egen blog, hvis nogen af jer har læst det. Så skal vi udgive, når vi har udgivet den. Endnu det eneste, så går du ned under andet. Det er allernede. Så kan du også lidt blog. Og så kan du downloade den, hvis du nu fortryder, og så kan du putte den op på en ny blog, hvis det er. Så kan du bare slette denne blog. Det gør jeg selvfølgelig ikke, fordi at vi skal bruge den her til fremtidige afsnit af bloggelukken. Jeg håber virkelig, I kunne lide videoen og fik noget ud af den og lære, hvordan man lavede ting og sager. Hvis der er noget specifikt, I gerne vil lære til næste afsnit, så meget gerne skriv en kommentar, fordi så vil jeg meget gerne tage det med. Men ja, det var den her video, og jeg håber, I kunne lide den, og vi ses bare i min næste video, tror jeg. Ja, det gør vi.